Det er en super dejlig dag. Det er en rigtig dejlig dag for os, at vi kan få lov til at lægge hus til. Vi ser rigtig mange synergier med forsvarets satsning på droner, på de mindre droner, og komme ind i det økosystem, vi har her. Vi har nogle spændende virksomheder, og de er alle sammen kollegaer, så der er rigtig meget videnoverførsel fra den ene til den anden. At trække forsvarsengagement tæt på, jamen det giver simpelthen et godt samspil mellem de private, der udvikler kommercielt på droner, og ikke mindst Syddansk Universitet og deres forskningsmæssige aktiviteter. Danmark er ikke større, end hvis vi skal nå ud i verden på droner, så skal vi rykke tæt sammen. Og der, hvor vi skal rykke tæt sammen omkring udvikling af droner, det er her i H.C. Andersen Airport, fordi det er det stærkeste sted, vi skal gøre det. Så det er virkelig en milepæl for os. Forestil jer en situation med en kæmpemæssig brand. I sådan en situation, der er det en kæmpe fordel, at Beredskabsstyrelsen kan sætte en drone op. Og på samme måde er droner en kæmpe hjælp, når forsvaret skal overvåge et større område, f.eks. på en international mission, eller vi skal bruge det i eftersøgningsopgaver. Behovet for droner bliver større i fremtiden, meget større, både i den civile og i den militære verden. Vi får brug for mange flere dronepiloter i fremtiden, og vi forventer fremover at skulle uddanne 100-150 nye dronepiloter hvert eneste år. Og det er derfor, at vi nu skruer op for aktiviteten her i lufthavnen og opretter et kompetencecenter for mindre droner. Her kan vores nye dronepiloter tage en certificeret droneuddannelse, og Forsvarsministeriet får mulighed for at være helt tæt på den nyeste droneteknologi. Og med de ord glæder vi os til at være rigtig tilbage her i lufthavnen, og samtidig så er det også en konstatering af, at forsvaret er tilbage på Fyn. Hvis man som beredskabet skal lede efter en brand, eller man skal som soldat ud om natten, så er det smart, hvis man har termisk kamera på dronen. Der er rigtig gode muligheder for at teste sine droner, og der er et stærkt fagligt miljø. Og det er de to komponenter, der er helt essentielle. Det er, at man kan teste dronerne, få lov til at flyve langt med dem, har nogle muligheder, man ikke har andre steder i Danmark. Det betyder rigtig meget for styrkelse af økosystemet, og forsvaret også etablerer sig fysisk herude. Og der er mange virksomheder, som også gerne vil levere til forsvaret og samarbejde med forsvaret, interagere med forsvaret. Det er helt sikkert, at det her det vil trække yderligere aktiviteter og arbejdspladser til lufthavnen. Vi har en overhovedet på det. Pas på! Forsvaret er en rigtig stor operatør med droner. Så det, de har til stedeværelse her, det er jo med til at befæste og også sikre det, der jo er en national strategi omkring, at vi skal have et center for droneudvikling her hos Andersen Airport. Til overvågning, eftersøgning og sikring af objekter, støtter politiet eller